Nu skal I høre en historie. For længe siden boede der på Blistrup en herremand, der hed Christen Riis. Han var meget rig, men han var også meget temperamentsfuld. Han havde en hel masse tjenestefolk. Blandt andet tjenestepigen Anne og tjenestekarlen Johan. Christen, han var ikke ret glad for, at Anne og Johan havde et godt forhold til hinanden. Fordi Christen, han havde selv et godt forhold til Anne. En dag, der kom der fint besøg fra København, og Anne var ved at dække bord sammen med nogle af de andre tjenestepiger. Anne fik det værre og værre, og hele godset var overbevist om, at Johan havde gjort hende gravid. Johan ned i gulvet i kælderen. Anne døde få måneder senere, men det viste sig, at hun var syg og slet ikke gravid. Og nu går hun rundt på skolen og leder efter sin elskede Johan.